du tænkt dig at fortælle til ungerne, Tove? Jeg tænkte på dig og han, ikke? Hvornår var lige været sammen første gang? Hey, Martha, vent lige. Hvad fuck er det for noget, folk går der snakker om? Sig, du er så fucking usel! Du kan ikke engang passe på din egen lille søster, mand! Har du sagt til folk, at jeg er voldsommer? Nej. Nej, overhovedet ikke. Jeg har bare snakket med folk.